Good evening, Dagsværker. Velkommen til projektvalget 2019. Vidste I, at det er jer, der er med til at bestemme, hvad for et projekt vi skal vælge til 2020? Sidste år blev det bestemt, at det er Uganda, der er Operation Dagsværks projektland i 2019. Men 2020 er ikke bestemt nu. Fem organisationer, der hver især er super skarpe og har masser af erfaring inden for udviklingsprojekter, har hver især givet deres idé på, hvordan Operation Dagsværk-projektet 2020 kunne se ud. Til at starte med skal vi have fem projekter skåret ned til tre, og det er jer derude på de danske ungdomsuddannelser, der skal være med til at bestemme, hvilke finalister vi har med i finalen. Lige om lidt, der skal I se fem små film lavet af de her forskellige organisationer, og derefter starter hele den her valgrunde. Hver skole kommer til at have to stemmer, men det er forskelligt ude på skolerne, hvordan I finder ud af at skulle lave den her afstemning. Men fælles, det er, at de her to stemmer, de kan stemme på tre forskellige projekter. Et par ting, I kan overveje, når I ser filmen. Er det spændende? Er det interessant? Er det vigtigt og relevant? Det vigtigste af alt er, at I stemmer på det projekt, I synes er allerfedest. Take it away! Hej, jeg hedder Julie, og jeg hedder Line. Vi er fra Mission Øst, og vi vil fortælle, hvordan det er at være pige i det vestlige Nepal. Men hvordan er det egentlig at være pige derude? Jeg kan fortælle, hvordan det har været for Bimala. Bimala her, hun droppede ud af skolen i 5. klasse, fordi hun fik menstruation. Hvorfor var hun nødt til at droppe ud på grund af det? Jamen det var hun, fordi at hun bor i det vestlige Nepal, hvor man tror på, at pigerne er urene, mens de har deres menstruation. Så derfor måtte hun flytte ud i kostallen, hvor hun altså så skulle være, imens hun har menstruation. Her der sover hun under et lille tæppe, og hun måtte faktisk heller ikke drikke af vandhanen, så derfor måtte hun gå ned i floden for at skaffe vand. Det lyder som om, det så er rigtig svært at passe sin skole. Det er det også, og det er faktisk derfor, hun fik så meget fravær, hun endte med at måtte droppe ud af skolen i 5. klasse. Og det sker faktisk for rigtig mange piger. Hvad er konsekvenserne af det? Konsekvensen er, at de bliver gift tidligt. De kan blive gift helt ned til 15 års alderen. Og når de bliver gift tidligt, så får de også børn tidligt, som de altså skal varetage. Og det kan være svært bare at skaffe mad nok for dem. Og det er altså fordi, de lever i så ekstrem fattigdom. Hvad kan man gøre med det her? Det som Mission Øst gør, det er, at vi hjælper pigerne ved at samle dem i nogle grupper, hvor de kan tale om deres udfordringer. Og så giver vi dem træning, så de kan lave kampagner, så de kan være med til at ændre nogle ting ude i deres lokalsamfund. Men er det kun pigernes ansvar at ændre på de her ting? Nej, det er det selvfølgelig ikke. Der er også nogle forældre og nogle lokalpolitikere og nogle skolelærere. Og vi hjælper de her personer med at mødes, så de kan tale om, hvordan de kan være med til at skabe nogle bedre rammer for de her piger. Hvad så med de allerfattigste familier? Ja, de allerfattigste familier, dem hjælper vi også ved at hjælpe dem til at kunne tjene lidt flere penge, så pigerne ikke skal lave så meget arbejde, og så pigerne kan gå lidt mere i skole. Det lyder som om, de har rigtig meget brug for den her hjælp. Det har de bestemt også. Fældning af regnskoven truer klodens klima. Skovfældninger forårsager udledning af lige så meget CO2 som hele transportsektoren på verdensplan. Et våben i kampen for skovene er at støtte de oprindelige folk i at kunne bevare deres regnskov. Nogle af de oprindelige folk, der har brug for vores hjælp, bor her i Nicaraguas regnskov. Her kæmper de unge Rama-folk, som kalder sig for jaguarens børn, for deres overlevelse og deres fremtid. Rama og kreolerne har tilsammen den juridiske ret til deres territorium, som er på størrelse med Sjælland, men regimet i Nicaragua respekterer ikke folks rettigheder. Landet er på randen af borgerkrig. Regeringskritiske røster fjernes, civilsamfundsorganisationer lukkes, og ytringer kan betyde fængsel. Den nuværende konflikt har allerede kostet mere end 500 aktivister livet siden april sidste år. Det er nu, der er brug for os. Nicaraguas nationalforsamling har vedtaget en grundlovsstridig lov, der giver en kinesisk rigmand ret til at bygge en kæmpe kanal gennem Rama og kreolernes regnskov. Så vil Mærsk kunne sejle fra Atlanterhavet til Stillehavet med deres største containerskibe. Udover kanalen så trues de af bevæbnede illegale nybyggere, som fælder deres skov for at sætte kvæg ud, samt store selskaber, som vil sælge tømmer for deres skov. Ingen har spurgt Rama og kreolerne. Det er deres skov, og de har ikke brug for en kanal. Det er vores materielle overforbrug i Vesten, der har skabt behovet for at transportere varer jorden rundt. De unge står derfor over for en eksistentiel kamp,
da truslerne mod regnskoven vil kunne ødelægge deres livsgrundlag, deres sprog og kultur. De har brug for os, og vi har brug for dem. De er vores allierede og vores skjold mod de globale klimaforandringer. Vores Operation Dagsværksprojekt vil uddanne de unge Rama-kloner. De skal være stærke rettighedsforkæmper, og de skal kunne modstå truslerne mod demokratiet, deres regnskov og vores allesammens klima. Det handler om unge, der vil vinde, og det er en kamp, der kan vindes. Børn skal gå i skole. Men det gør det ikke i Sydsudan. Faktisk så har Sydsudan den sørgelige verdensrekord. Det er det land i verden, hvor der er færre børn, der går i skole. Det er der mange grunde til. Vigtigst af alt så er Sydsudan et land, der er ramt af årtiers konflikter. Dels så på et større plan mellem regeringen og oppositionen er der konflikter omkring olien. Men ude i landsbyerne er der mange små lokale konflikter. Og det er blandt andet fordi, at unge, der ikke har arbejde eller uddannelse, de går ind i bander og ernærer sig som landevejsrøvere. Derfor så kan man i Sydsudan ikke køre fra den ene landsby til den anden. Fordi man bliver stoppet af de unge landevejsrøvere. De kan stjæle ens varer, og i værste fald så skyder de chauffører. I Cross Cultures, der har vi erfaring med at komme ind til mennesker, som er lukket inde i deres små landsbyer. Det kan vi, fordi vi bruger DBU's sommerfodboldskoler, og at alle ønsker at gøre noget sjovt for børnene. Derved kan vi få og uddanne en masse unge og frivillige trænere, og dem vil vi bruge til at følge børnene i skole. Vi kan bruge dem, fordi at de unge frivillige, de kender de lokale landevejsrøvere. De er vokset op sammen med dem. De har været børn sammen med dem. Vi kan bruge de frivillige til at få aftalt, at når vi kommer med børnene, så er der fri passage. Og således ved vi, at vi kan bruge sporten, vi kan bruge dansen og legen på samme måde, som vi har brugt den andre steder. Til at møde op om morgenen, snakke med forældre, overtale dem til at sende deres børn i skole. Og så følger vi dem i bogstaveligste forstand. Til nabobyen, venter, mens børnene er i skole, og følger dem hjem igen. Hvad skal en pige tænke på, når hun pakker sin skoletaske om morgenen? Er det de matematikstykker, der drillede i går, eller hvem hun skal lege med i frikvarteret? Sådan burde det i hvert fald være for alle børn og unge. Men i Peru, der er det frygten omkring seksuelle tilnærmelser, klask i numsen eller ligefrem seksuelle overgreb, der fylder. At gå i skole skal aldrig være noget, man er bange for. Men sidste år i Peru, der var 2/3 af anmeldelser om seksuel vold på skolerne rettet mod lærere eller andre ansatte. Dem vi har talt med fortæller, hvordan lærerne ligefrem opfordrer drengene til at chikanere pigerne. Hvordan lærerne selv tilbyder høje karakterer i bytte for seksuelle ydelser. Og hvordan skolemiljøet i det hele taget er fyldt med diskrimination, fysisk og psykisk vold. Det her skolemiljø gør, at rigtig mange unge drenge og piger får det psykisk dårligt. De holder op med at følge med i timerne, og mange dropper faktisk helt ud af skolen. Vores projekt er skabt i samarbejde med 3 peruvianske organisationer, der ved, hvad det vil sige at skabe bæredygtig forandring baseret på ungeinddragelse. Projektet skal starte 3 forskellige steder i Peru, hvor unge piger er allermest udsatte. Helt konkret så vil vi træne unge mentorer i at undervise de unge, hvordan de skal stå sammen på skolen. Vi vil etablere drenge- og pigeklubber, som er et trygt sted for de unge at tale om deres problemer. Vi skal også træne de ansatte og sammen med dem lave nogle adfærdsregler, så de ved, hvordan de skal handle, når de oplever overgreb eller krænkelser. Og til sidst så skal vi samarbejde med undervisningsministeriet, så det her projekt kan bredes ud til hele Peru. For at kunne gøre det, så har vi brug for din stemme. Stem på det her projekt og vær med til at skabe en tryg hverdag for de unge, uden frygt, vold eller overgreb. Unge palæstinenser i Palæstina vokser op under en militær besættelse. Synet af israelsk militær i gaderne er dagligdag, og deres våben skaber frygt og utryghed. Vold er en stor del af deres liv, og mange unge palæstinenser har familie, naboer, eller venner, som har været i fængsel. Tvivl, usikkerhed og stress er en del af hverdagen, men det kan være svært at vide, hvad man skal stille op. Normalt vil man måske søge mod sine forældre for svar,
men mange unge palæstinenser føler ikke, at svarene findes blandt deres forældre. Vigtige emner som kærlighed og forelskelse er tabubelagt og må ikke diskuteres i det offentlige rum eller hjemmet. Det kan endda blive kigget skævt på, hvis to teenager uskyldigt holder hinanden i hånden, eller piger og drenge hænger ud eller bare leger sammen. For at give unge palæstinenser en alternativ ungdom, ønsker Det Danske Hus i Palæstina, i samarbejde med Den Palæstinensiske Cirkusskole, at etablere cirkusklubber to forskellige steder i Palæstina. I cirkuset skal de unge lære at hænge trapez flere meter over jorden og være den vigtigste brik i en menneskelig pyramide for at lære at kunne stole på hinanden, respektere hinanden og vigtigheden af teamwork. Okay. Skal vi starte med forfra? Eller? Ja. De skal også lære, at alting ikke behøver at være perfekt. Man må gerne være en klog nogle gange, og man må gerne lave fejl og følge rundt og eksperimentere. Cirkuset skal være et frirum for de unge, hvor alt det hårde i livet kan blive glemt, lagt til side, så der kan blive plads til glæde, håb, følelser og samvær med andre. Med vores projekt ønsker vi også at give unge mennesker mulighed for at bidrage til et demokratisk og frit Palæstina. Det kan være svært at blive hørt eller set over for ens forældre, men med projektet skal unge ud og optræde. De skal lære både at være den store og den stærke, men også den sikre og den fortvivlede. Det kræver både mod og selvtillid. I cirkusforestillingen skal de komme med politiske budskaber og dermed bidrage til deres lands fremtid ved at både udtrykke, hvem de er, men også at inspirere og motivere andre unge til at præcis at gøre det samme. I har nu set en smagsprøve på 5 forskellige projektforslag, og vi håber, I har fundet et yndlingsprojekt. 12. maj afslutter afstemningen, og de 3 finalister bliver offentliggjort. De 3 finalister bruger derefter de kommende måneder på at udvikle et detaljeret projektforslag med udgangspunkt i det projektidé, I lige har set. Organisationerne, der kommer videre til finalen, de præsenterer deres endelige forslag til Stormødet 2019. Det ligger i slutningen af november. Og her, der vil de delegerede elever, de vil simpelthen stemme på, hvad for et projekt, der bliver projektet 2020. Derfor opfordrer vi dig til at bruge din stemme, så du kan have indflydelse på finalisterne. Dagsværkere, start voting now!